Hej, velkommen til den YouTube-kanal. Det her er YouTube-kanalen, hvor vi laver alle mulige fede ting, som for eksempel, vi tegner på æsker, vi laver tegninger, vi spiller FIFA, vi spiller Brawl Stars, vi laver alt muligt fedt content. Jeg laver stort set alt, hvad I vil, så længe det... Ja. Jeg laver stort set alt, hvad I vil. I kan bare skrive det ned i kommentarerne på mine videoer, og så tænker jeg, at det kan jeg godt lave på et tidspunkt. Min hobby, det er fodbold, og det er helt klart at spille. Der kommer også masser af gamevideoer op, der kommer også fodboldvideoer op. Og så er det altså også at tegne. Jeg elsker at tegne, så der kommer... Ja, okay, men der kommer også nogle op, hvor vi tegner på æsker. Og så hvis I gerne vil se nogle af nogle videoer, nogle tegninger, jeg har lavet her, så kan jeg lige vise jer nogle her. Det her er en af dem. Så der er også en her. Og en her. Så Mads, jeg har også allerede tegnet lidt på en æske over i skolen. Sorry. Men altså, jeg kommer også til at tegne på dem her. Og der kommer bare en masse fede videoer ud. Så hvis det lyder som noget for dig, så synes jeg helt 100% klart, at du skal trykke subscribe. Og så blive en del af familien. Det er en YouTube-kanal, hvor vi står sammen. Der er ikke nogen, der er bedre end andre. Det er YouTube-kanalen, hvor vi er en stor familie. Kom nu!